I gamle dage blev børnene i hjemmet anerkendt meget anderledes, end hvad de gør nu. I traditionelle hjem blev anerkendelse ofte udtrykt gennem respekt for de roller og opgaver, man havde i hjemmet. Faren var jo set som overhoved i familien og arbejdede typisk meget, hvilket han fik sin anerkendelse for. Sønnerne skulle gerne hjælpe til, når de engang kom hjem fra skole. Moren fik sin anerkendelse igennem hendes huslige pligter og at give børnene omsorg. Opdragelsen i hjemmet dengang var meget strengere. Der var flere krav og forventninger til børnene og meget mere fokus på manerer osv. Det var ikke så almindeligt for de voksne at give børnene anerkendelse igennem ord, altså verbalt. Der blev mest givet anerkendelse igennem handlinger, altså ikke verbalt. Så for eksempel, at børnene i hjemmet fik små belønninger osv. I dag er det helt anderledes. Både mødre og fædre sætter fokus i at give deres barn omsorg, og begge parter arbejder endda. Vores pointe i at nævne det er at se, hvordan det har påvirket deres identitet. Faktisk viser det sig, at nu hvor opdragelsen er helt loose, og børnene må gøre, hvad de vil, stiger antallet af børnene med psykisk lidelser drastisk. Men hvordan kan det være? Det er fordi, at når børn oplever mindre opdragning i hjemmet, betyder det ofte, at de mangler sansen for, hvornår der går en klar grænse. De mangler nok også stabilitet og følelsesmæssig støtte. Det er vigtigt for ens mentale udvikling. Uden at kunne de ting, kan børn lettere føle sig usikre og stressede, hvilket kan føre til de her psykiske lidelser som ADHD, angst og depression. Grænser vil nemlig give børnene en følelse af kontrol, og de vil bedre kunne håndtere livets udfordringer senere. Vi har interviewet vores bedsteforældre for at finde ud af, om der er noget om snakken med forskellen på anerkendelse dengang og i dag. Hvordan var miljøet hjemme hos dig som barn? Det var et borgerskabs-middelklassemiljø. Min far var fiskeskipper, og min mor var hjemmegående husmor. Vi havde ikke forfærdeligt mange penge, men vi havde heller ikke manglet noget. Det miljø, jeg kom fra, det var en købmandsbutik. Mine forældre havde en købmandsforretning, og det var meget med, at jeg skulle hjælpe, når jeg kom hjem fra skole. Men det var et sundt miljø. Hvordan blev du anerkendt i hjemmet som barn? Jeg kan huske, at min mor sagde, at hun spurgte aldrig så meget til, hvordan det var gået i skolen. Eller hvis bare vi havde gjort vores bedste, så var det godt. Fik du ros igennem ord, eller var det handlinger? Eller? Nej, jeg fik nok ikke meget ros. Det var sådan mere, det lå underforstået. Hverken min mor eller far var nogen af mange ord. Jamen, jeg fik anerkendelse, så snart at jeg kunne hjælpe i forretningen. Der blev jeg anerkendt. Vi kommer ikke før Peter kommer hjem fra skole, sagde min far altid. Blev du mest anerkendt af din mor eller far? Mest min mor. Min far var ikke så meget hjemme. Det var min mor, der opdrog os. Og hvis vi havde lavet tosstreger og sådan noget, så blev det bragt ud af verden med det samme. Det var ikke noget, bare vent til far kommer hjem. Det blev der aldrig sagt. Har du nogle psykiske lidelser? Nej, det har jeg ikke. I forhold til søskende, som diagnoser eller? Nej. Eller det er ingenting. Vil du sige, at du blev opdraget strengt, eller var der bare ingen krav? Midt imellem, vil jeg sige. Hun holdt ikke styr på, hvad jeg lavede. Men der var sådan enkelte restriktioner. De forventede, at jeg hjalp til